Aí, aí. Nós. Game. Ej, så du, der var 25% på iRacing abonnement? Ja. Indtil den 27. mener du? Ja. Der er der lidt at hente. Der er meget hen. Jeg tager mig et år. Hvad var det så? Så var det noget med 4 måneder eller sådan noget, du fik gratis. Ja. Ja, alligevel en pension. Kom nu, connect nu til den sidste også. Eller skal YouTube bare være på tværs? Er du klar eller hvad? Hey, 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 hey. Ring jeg ind på spillet nu, altså. Sådan. Sådan der. Jeg kan lide. Oh, start. Fik jeg nu... Nå. Jeg troede lige, jeg fik dobbeltklikket, så den disconnected igen. Det var fedt. Hvorfor vil det lort ikke connect til YouTube? Ja, det ved jeg ikke. Ja. Hvor er min fluesmager? Ja, det ved jeg ikke. Hvad for noget? Den snakker om sorte. Den røg ud af spillet? Ja, det tror jeg, jeg gør. Røg du bare ud af spillet? Ja, det lukker helt ned. What the? Nice. Jamen, så gør jeg spørge. Så er det bare connect igen. Ja, nå. Skal jeg blive inde nu, eller? Ja, bare blive inde. Jeg prøver bare at komme ind igen. Altså, vi er i flyet nu. Jeg er ikke. Stadig. Stadig ikke. Nope. Jeg tror bare, du kan disconnect fra spillet der. Og komme ud i lobby i stedet for. Jeg har lige en flue her, jeg skal nok, tror jeg. Den er der pisse, jeg tænker, jeg kommer nemlig. Jeg tror, jeg lige start. Yes. Jeg prøver bare lige at connecte igen. Er du inde nu? Yep. Og den skulle også meget gerne være i gang med at load en bane. Hvad er det, du sidder og prøver på? Jeg sidder ikke og prøver på noget. Jo, du gør. Næ. Jo. Gerne end på at komme ind i spil. Nå. Så siger vi det. Er du med? Ja. Ja. Det tror jeg,
Ja, du står der. Du stod der. Står du der? Prøv lidt. Fisk her. Oksepude. Sejt. Du må så tage Twitch. Yep. Mr. Twitch. Der er ikke 100.000 andre. Nej, overhovedet ikke. Der står heller ikke bare en lige der og en lige herovre. Nå, Vi hvor skal over her. Åh, vi kommer helt dernede fra, mand. Så lige før vi kunne prøve den der ud for en gang skyld. Der har vi ikke været endnu, har vi det? Nå, du vil derop. Ja, det ved jeg. Jeg tror bare, der er mange, der venter. Nej, jeg skal ikke spille musik. Det er bare ikke spille musik. Ja. Du er ved at være klar. 3, 2, 1, og jump. Der kom en kat flyvende. Ui, jeg lagde det der. Hvad er du henne? Jeg tror, jeg er under dig. Øj, den er slet ikke loaded mappet endnu. Nej, nej, nej. Det var rigtig koncept, det der. Det er vist en dårlig server, det her. Jeg kan slet ikke se byen endnu. Så er det da godt, der er kun lige en lige ved os. Ja, det er den ting, der. For jeg kan ikke se andet end træer lige nu. Jeg tror faktisk, du kommer til at lande nogenlunde lige ved siden af. Sammen med ham. Det glæder jeg mig til. Jeg er henne ved politistationen. Jamen, jeg kan ikke se, hvad der er. Jeg står på en mark nu, så ligger han bare nede og venter lidt. Ja, jeg kan godt se ham, der løber der. Han løber hen mod mig nu. Der står bare connection missing. Trying to connect, trying to connect. Det er nice nok sådan noget. Mhm. De står lige og løber ved siden af mig næsten. Prøvede at tabe ud af spillet, det var ikke særlig smart. Nu er jeg helt i hak. Det spil her, det kommer jeg aldrig til at synes godt op, tror jeg. Jo, du synes godt op det så længe, at det bare virker. Ja. Men hvornår gør det det snart? Ja, det er altså, et godt spørgsmål. Fuck, det ringer op til mig, det spil her. Det er det. Altså, jeg gider ikke engang prøve mere snart. Altså, nu har jeg ligget her og ventet, og jeg ved ikke, hvor lang tid, der er stadig skidt skidt. Altså, lad mig nu spille spillet, please. For fuck's sake. Hvor svært er det at load en bygning? Jo, det skal du høre, det er faktisk meget svært. Ikke engang callet at loade bygningen, man. Shit, det går langsomt. Jamen det er utroligt, at de ikke har gjort det som noget af det første, fordi vi er umuligt de eneste, der har problemer med det. Og få det optimized. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu, for at være ærlig. Efter bare gå ud, fordi det kommer ikke til at virke der. Nå, nu var jeg ude at spille, nu var jeg ind igen, tror jeg. Nej, jeg ved det ikke. Ind ud. Ja, det er godt sker det nu. Nu åbner den Skype op. Jamen, jeg ved ikke helt, hvad er. Nu vil jeg gerne have åbnet spillet igen. Jeg ved ikke, jeg kan komme ind i spillet. Sådan her. Warning red zone. Ja, der finder jeg. Se folk, der løber rundt op i himlen derovre i det træ der. Det er meget nice. Jeg er faktisk called ud, hvor de er henne nu, hvis der er.
Men jeg kan ikke rigtig gøre noget. Det er faktisk meget fedt der. Altså, jeg er stadig loaded på en. Jeg løber rundt mellem sådan en Lego-klods og lige noget. Der røg jeg min pære. Det ved jeg ikke, hvad der sker. Okay, jeg går ud. Jeg har ikke engang chancen for at komme ud og spille, så jeg bliver bare her og kigger. Jeg sidder i mørke lige nu. Det er ellers meget sjovt. Vi skulle bare være gået i seng. Hvad sker der altså for hele hule helvede, mand? iRacing setup. Jamen, jeg er da lige glad. Det kan du fortælle mig senere, mand. Jeg bliver sindssyg, mand. Jeg tror, jeg går ind og spiller med ETS. Så jeg er stadig på Skype, men jeg kan ikke gøre noget. Kan du overhovedet høre mig, Alex? Yep. Okay. Alex? Ja? Connected. Channel switched. Et eller andet, det var også galt.